Hej derude, mit navn er Tue Ersted Rasmussen. Jeg spiller Edgar i Det Kongelige Teaters opsætning af King Lear. Og hvis du ligesom mig glæder dig helt vildt til den 24. april og til det her, så er det min store glæde at fortælle dig, at vi har gang i vores helt egen Game of Thrones på Det Kongelige Teater, nemlig King Lear. Der er sikkert nogle af jer, der kender stykket ind og ud, men til dem af jer, der ikke gør det, så vil jeg gerne give jer en hurtig lille introduktion, hvor jeg lige fortæller lidt om kampen om tronen i King Lear. Først lige en lille advarsel. Spoiler alert! Hvis du er en af dem, der godt kan lide at gå i teateret uden at vide noget som helst om teaterstykket, så stop her. Det her det er kun, hvis du gerne vil have en lille introduktion, så du ved lidt om stykket på forhånd. Okay? Okay. Vi er i England i det 17. århundrede. King Lear har før stykkets begyndelse besluttet at dele sit rige ud i 3 dele, stik imod rådgivningen fra hans 2 tro undersåtter, jarlen af Gloucester og jarlen af Kent. En af hver af de 3 dele skal gå til hans 3 døtre. Goneril, den ældste datter, der er gift med jarlen af Albany, Regan, den mellemste datter, der er gift med jarlen af Cornwall, og Cordelia, den yngste datter, der ved stykkets begyndelse endnu ikke er gift, men som bliver bejlet til af kongen af Frankrig. Okay, så kongen vil altså dele sit rige i 3, og han vil give en af hver de 3 dele til sine 3 døtre. Uden at afsløre for meget, så går den ceremoni fuldstændig amok. Jarlen er Kent, som er kongens måske nærmeste allierede, bliver landsforvist og må i forklædning gå under jorden. Cordelia, hans yngste datter, bliver gjort arveløs og må flygte fra landet med sin kæreste, kongen af Frankrig. Og den del af landet, som skulle have været gået til Cordelia, er nu op for grabs. De 2 huse, Cornwall og Albany, trækker altså op til en magtkamp om tronen. Men også huset Gloucester er i krise. Jarlen af Gloucesters uægte søn, Edmund, han har øjne på tronen, og som en anden Frank Underwood, der formår han at udmanøvrere sin storebror, den ægtefødte Edgar. Det er mig. Så, bejlerne til tronen er altså The Cornwalls. Jarlen af Cornwall og Regan, den mellemste datter. De er et enormt stærkt makkerpar. Nådesløse, men også diplomatiske. Arbejder enormt godt sammen. Virkelig stærke bejlere til tronen. Og uden at afsløre for meget, kan jeg godt sige, at de ender med at blive et ret intenst par. The Albanys. Jarlen af Albany og Goneril, den ældste søster. Måske en naturlig følge til tronen, eftersom hun er den ældste. Men Jarlen af Albany er måske ikke den stærkeste type at have med på hånden. Ikke at der er noget i vejen med ham, han er sådan set sød nok. Han er bare sådan lidt... Forestil dig Uffe Elbæk i regeringen i middelalderen. Goneril har derfor måske øjnene ude for at finde en lidt stærkere type. The Gloucesters. Jarlen af Gloucester og hans 2 sønner, Edmund og Edgar. Egentlig ikke noget direkte krav på tronen, men et enormt stærkt hus. Og Edmund, den uægte søn, er en enormt dygtig manipulator, der formår at trække i trådene fra hjørnerne, således at Edgar, den ægte søn, det er mig, bliver gjort fredløs og ligesom Kent må gå i forklædning og gå under jorden. Cordelia, Queen of France. Cordelia er blevet gift med sin kæreste, kongen af Frankrig, og er derfor nu dronning af Frankrig. Mens hun opholder sig der, modtager hun et brev fra jarlen af Kent, der jo er gået i forklædning og er gået under jorden, men som nu er blevet hyret som hoftjener for King Lear, der nu er sindssyg. Brevet beskriver, hvordan situationen er i England, hvordan det hele er ved at falde fra hinanden, og Cordelia tager derfor afsted fra Frankrig mod Dover med hele den franske hær i ryggen. Husene ser på tronen, magtkampen er i gang, og King Lear er forsvundet på heden, kun i selskab med sin hofnar, og jarlen er Kent i forklædning. Alt peger på en uundgåelig konfrontation i Dover.